Forestil dig en dartverden i starten af 90'erne. En sport, der kæmpede for overlevelse. Præmiepuljer, der skrumpede. TV-kameraer, der langsomt forsvandt fra scenen. Det var i denne turbulente tid, at 16 af verdens bedste dartspillere tog en beslutning, der skulle ændre sporten for altid. De vendte ryggen til BDO, British Darts Organization, og skabte deres egen organisation. Men dengang hed den ikke PDC, som du kender i dag. Nej, i 1992 blev den født under navnet WDC, World Darts Council. Denne dramatiske splittelse kom af, at spillerne ønskede mere end bare dart som en popsport. De drømte om en professionel struktur, større pengepræmier, massiv tv-dækning og events, der kunne fange publikum med moderne underholdning. Det var et oprør mod stagnation. Et oprør, der skulle føre til dartens gyldne æra. Navneskiftet til PDC, Professional Darts Corporation, kom først i 1997. Men fundamentet blev lagt i 1992. Lad os spole tiden tilbage til begyndelsen, hvor det hele startede. I 1973 blev British Darts Organization, BDO, stiftet som det nationale forbund for dart i Storbritannien. I årtier var BDO kongen af professional dart og skaberen af det ikoniske BDO World Championship, bedre kendt som Lakeside. Turneringen blev vist på BBC og var det mest prestigefyldte og toneangivende sted for professionel dart. Det var der, det hele skete, og hvor sporten havde sin højeste status. Kort efter, i 1974, officielt i 1976, kom WDF, World Darts Federation, til verden. WDF blev den globale styrende organisation, hvor nationale forbund som BDO kunne være medlem. WDF's mission var at standardisere regler, udvikle sporten internationalt og arrangere verdensmesterskaber for amatører, semiprofessionelle og professionelle. I dag har WDF over 70 medlemslande, herunder Dansk Dartunion, DDU og DSF, Færøernes Dartforbund, som blev medlem i 2022 og allerede skal være vært for WDF Europe Cup 2026, det første europamesterskab i Skandinavien siden 2008. Det allerførste fandt sted i København i 1978. I slutningen af 80'erne begyndte problemerne at tårne sig op for BDO. TV-interessen dalede, sponsorindtægterne svandt ind, og præmiepuljerne blev mindre. Med færre penge og mindre synlighed kunne BDO ikke modernisere sporten. Dart var ved at stagnere. Så kom oprøret. 16 topspillere, heriblandt den legendariske Eric Bristow, og de to ikoner John Lowe og Phil Taylor. De sagde, nu er det nok. De brød med BDO og dannede WDC. Ja, målet var at skabe en professionel tour med store præmier og global tv-dækning. BDO svarede igen med hård hånd. Alle spillere, der deltog i WDC-turneringer, blev udelukket fra BDO's egne events. Det udløste en bitter konflikt, kendt som Dart-splittelsen. WDC mente, at BDO's udelukkelse var konkurrencebegrænsende og ulovlig. Derfor sagsøgte WDC BDO. Retssagen trak ud fra 1993 til 1997. Løsningen kom i form af en Tomlin-ordre, en britisk juridisk mekanisme, hvor parterne indgår et forlig uden fuld dom. Aftalen indebar: BDO ophævede forbuddet mod WDC-spillere. WDC skiftede navn til PDC. PDC anerkendte BDO og WDF som officielle styrende organisationer, og begge parter stoppede juridiske konflikter. Denne aftale blev ikke bare en våbenhvile. Den blev startskuddet til dartens moderne æra. PDC blev den kommercielle elitetur, mens BDO og WDF forblev amatørbaseret. Men rivaliseringen fortsatte. PDC tilbød større præmier, bedre tv-aftaler og trak de største navne til sig. BDO mistede stjerner, sponsorer og seere. I 2010 styrtdykkede økonomien, og i 2020 gik BDO konkurs. WDF overtog flere af BDO's turneringer. Ja, darten gik fra pop til millionindustri. Splittelsen i 1992 ændrede alt. PDC introducerede gigantiske præmiepuljer. Hele puljen var på 64.000 pund i 1994,
I 2025 var præmien til førstepladsen 500.000 pund. Og hold nu fast. VM-vinderen i 2026. 1 million pund. Det er en fordobling fra sidste år, og et klart tegn på dartens eksplosive vækst. Når global tv-dækning, walk-on-musik og arena er fyldt med over 10.000 tilskuere, er dart blevet en af de mest populære sportsgrene på tv. Billetter til PDC-events udsolgt på rekordtid. Sky Sports har haft rettighederne siden 1993-1994 sæsonen, og har netop indgået en ny aftale, en ny 5-årig aftale, til en værdi af 125 millioner pund. Det er 25 millioner pund om året. VM-finalen 2025 nåede 3,1 millioner seere. Den næststørste sportsbegivenhed i Storbritannien efter fodbold. Og tallet forventes endnu højere i år. Dart er altså ikke længere bare et spil på poppen. Det er en global sensation, en millionindustri, en sport, der har taget raketfart, og det hele begyndte med 16 modige spillere i 1992. Selvom PDC har gjort det til en global millionindustri, er det afgørende, at WDF stadig eksisterer. For WDF skaber plads til alle, der elsker dart, uanset niveau. Det er fundamentet for hobbyspillere, der spiller for sjov, for dem, der drømmer om at blive semiprofessionelle eller professionelle, og for talenter, der vil opbygge erfaring og træning, før de tager springen til den absolute elite. Niveauet i WDF er højt, konkurrencerne er intense, men samtidig er der en åben dør for alle, der vil være en del af sporten. WDF er med til at holde dartens rødder i live, samtidig med, at det udvikler sporten globalt. Det er her, at passionen starter, og hvor fremtidens stjerner bliver født. Så uanset om du drømmer om Lakeside, Europe Cup eller bare vil nyde spillet med ligesindet, så er WDF din arena. Det er dartens hjerte, og det er godt, at det stadig banker. WDF og PDC, i min optik, lige vigtige for sporten. Og med de ord er vi klar til at byde velkommen til Kast mod Bull. Mit navn er Martin, og med mig har jeg som altid Niklas Carlsen. Det er nemlig rigtigt. Så sidder vi her igen. Der sidder vi igen jo. Og den her gang med rigtig god samvittighed om at starte med WDF og tale lidt om PDC og tale om dansk dart, nu hvor alle ved, hvad vi taler om. Ja, og så også det her med, at vi faktisk har haft en episode ude nu, og hvilket feedback vi har fået, og hvor spændende det rent faktisk, hvilken tid vi går ind i de pt. Vanvittigt. Ja, det bliver spændende. Telefonen har ringet, og der folk har spurgt, om de må komme ind i studiet, og vi har sagt ja til en helt bestemt person. Nej, de har nok ikke ringet. Men vi har en gæst med i studiet, og vi har... Jeg vil gerne tillade mig at sige, at det er... Jeg tror, han er okay med det, fordi at det er Kast mod Bulls helt egen ekspert, Valdemar Johansen. Velkommen til, Valdemar. Velkommen til, Valdemar. Mange tak, drenge. Valdemar, du er nok en af dem i Danmark, måske den, i hvert fald en af dem i Danmark, der har det største kendskab til statistikker og formkurver og fakta på internationale og måske også danske dartspillere. Jo, altså jeg vil sige, i hvert fald på PDC-niveau og på WDF-niveau, der har jeg rigtig meget viden om både data og formkurve. Det danske dart ikke helt lige så meget. Der har vi jo for eksempel Martin Hawkins, der måske ved lidt mere om de lavere rækker, hvor jeg måske kun har på de allerhøjeste niveauer. Ja, og vi har netop spurgt, om du vil være med, fordi at vi jo også taler om WDF og PDC, og vi skal jo lægge ud med WDF i dag. Det bliver jo som sagt WDF, PDC og noget dansk dart, hvor vi har et spændende interview med en formand fra Jylland, som vi glæder os at præsentere. Og så kommer vi lige lidt omkring DDU-reglerne, omkring hele den her saga, der har været med Odsherred Dartklub, op- og nedrykning. Så den dykker vi lige hurtigt ned i. Præcis, første og anden division der. Men lad os starte med VDF, eller WDF, fordi verdensmesterskaberne i WDF er lige overstået. Der var ikke nogen af os, der fik ret. Nej, du var tæt på. Ja, jeg synes, jeg var tæt på. Han gjorde det også godt, Mitchell Lowry. Ja. Han spillede imponerende, og det er jo helt vildt at se, hvordan han bare kører på. Og det gjorde jeg også i kampen mod Jimmy Van Schie. Nu skal jeg passe på, hvordan jeg udtaler hans navn, fordi det har jeg godt nok fået hug for bagefter. Jimmy Van Schie, tror jeg. Ja, jeg sad og så programmet, så jeg sad jo og så finalen. Og der er det tydeligt at se, hvordan man udtaler hans navn.
Det er helt vildt. Jimmy Van Schie. Prøv at udtale det. Jimmy Van Schrie. Ja. Nej, men spøj til side. Han har et sjovt navn, men hvilken imponerende dartspiller. Ham tror jeg snart, vi kommer til at se mere til i PDC-regi. Ja, helt enig. Faktisk omkring det. Altså, hvis man kigger på sådan hele turneringen fra hans side, så spiller han med hele 93,5 snit over alle de kampe, han vinder. Og det må man sige, det er altså nogle super flotte tal. Jeg vil næsten sige, det er gode nok tal, hvis han kan køre den hele sæson til nærmest, og i hvert fald break i top 64, som jo skal for at kunne beholde et eventuelt turkort. Ja. Måske endda endnu højere, top 32. Det er også, det er over 5 kampe, ikke? Han gør det der. Jo, og det er altså sæt. Det er sætformat, så det er jo ikke bare lige op og spille 6 legs på en Europatur, og så har man snittet 95. Det er mange legs, især i finalen, hvor han jo også kommer tilbage efter at være nede 0-3. Jeg synes jo også, det er værd at tage med, og vi pointerede det også i vores første episode, hvordan snitten egentlig fungerede i VDS-turneringen her. At der rent faktisk ikke var særlig mange spillere, som snittede over omkring de 80. Eller de snittede omkring de 80, men der var rigtig, rigtig få spillere, som snitter over 90. Og så ser vi altså Jimmy Boy her, som giver den fuld skræm med 93 i snit. Det er altså bare, der er alligevel i de her regier, er der alligevel langt fra 93 til 80. Det er kun én kamp, han har under 90, og den er altså på 87,93, og det er den første kamp. Ja, det er den første altså, kamp. Han misser en nidarter. Det gør han. I finalen. Det gør han. Det er på rigtigt, sin favoritdobbel. Dobbelt af den. Og den sidder ikke langt fra. Nej. Han har dog lavet en i år, eller lavet 2. Han har i hvert fald lavet en til Belfry Open. Så men det kunne være fedt, hvis han lige lavede den i VM-finalen også, ikke? Det har været et godt punktum. Ja. Også for kampens udvikling. Ja. Det var... Han så jo ikke ud til at vinde i starten, vel? Altså, jeg vil jo faktisk... Jeg vil gå så langt og sige, at ved 0-3, hvis han ikke tjekker bullen der, og Mitchell Lowry kommer på 4-0, så tror jeg ikke, at Jimmy Van Schie, han havde været i nærheden med noget i den her finale. Det er det 4. sæt der, hvor han også lukker på bull, som jo ved, kan give lidt ekstra selvtillid, at man kan ramme den inde i midten der. Ja. Men uden den, så tror jeg, Mitchell Lowry havde taget den. Er han i PDC næste år? Det mente jeg også, at han ville være sidste år. Der blev jeg faktisk ret chokeret over, at han ikke kom med. Og jeg tror også, jeg lå med omkring 70% for, at han vil vinde turkort. Men i år, der vil jeg sige, der vil det undre mig ekstremt meget, hvis han ikke kan vinde kort. Når man også ser på, at han ikke skal på den britiske Q-school. Han skal jo på EU Q-school, hvor at niveauet også er en del lavere. Ja. Jeg tror på det. Jeg tror, vi kommer til at se. Nu har vi talt om vinderen jo. Han vandt jo verdensmesterskaberne. Vi kan ikke komme udenom, at han spillede i en finale imod en meget velspillende ung dreng, som taber sit første sæt, når han kommer til finalen. Han har ikke tabt det sæt før. Det er imponerende. Tabte han egentlig et sæt i den juniorfinale, han spillede tidligere på dagen? Ja, det gjorde han. Først der tabte han også sit første sæt i juniorturneringen. Ja, der spiller han jo imod tyske Florian Preiss, der også må sige at være jeg så også ungdomsfinalen, må sige at være en super dygtig spiller, og presser virkelig Mitchell Lowry. Nu skal jeg lige se her, hvis jeg ikke tager helt fejl, så ja, han vinder det faktisk egentlig 2 sæt, Mitchell Lowry. Bliver den ikke 2-4, står der i hvert fald i mine her. Jo. Han taber 2 sæt. Ja, og Florian Preiss snitter 88,46, så et pænt kamp af ham, må man også sige. Mitchell Lowry er jo kun 15 år. Så ham kommer vi ikke til at se i PDC-VM i hvert fald næste år. Men han kommer nok til at være med i, de ture der, når man er 16 år. Det hedder development-tur. Yes, det er rigtigt. Så når han bliver 16, der kan han jo være med der. Hvor gammel er det egentlig, man skal være for at eje et turkart? Skal man være 18? Eller? 16, ikke? Det skal være 16. Det må være 16, fordi Littler var jo også med jo. Vi har vinderen for VDF herre. Så var der en hos kvinderne, som vandt det for første gang. Hun har været i gamet i rigtig, rigtig mange år. Hun vinder altså for første gang nu. Detta Hetman fra England. Og også den ældste kvinde til at vinde. Vigtig detalje. Ja, 66 år gammel. Det er aldrig for sent. Det er aldrig for sent. Ikke der. Nej, det er det ikke. Så hun vinder altså i år. Ja, hun har jo også været til PDC-VM hos herrerne en enkelt gang med. Ja. Så hun har prøvet... Nu tænker jeg, hun har prøvet det meste. Jeg tænker, at den sidste, hun manglede, det var vel den helt store. Det kunne være sjovt. Det kunne man forestille. Hvor lang tid hun bliver ved nu. Ja. Når man tænker på, nu har hun fået den kryds af. 66 år. Det er rigtigt. Spændende. Men det var jo, altså, jeg synes, det var lidt en envejskommunikation i den finalen, hvis man kan tillade sig at sige det sådan. Jeg synes ikke, at hun fik særlig meget modstand.
det lignede også, at der var rimelig stor krise fra modstanderens side. Ja, det er en flot præstation. Men jeg synes, jeg synes hele tiden, at vi nævner hans navn, men vi får aldrig rigtig talt om ham. Skal vi ikke lige sige et par ord om Mitchell Lowry? Hvad forventer du af ham, vores gode ekspert? Jo, men jeg tænker lidt, jeg forventer det samme som alle, der har fulgt med i dart nu, vil mene. Store ting. Sky is the limit for ham, som Jimmy Van Schie også sagde efter finalen. Altså, når du er 15 år og er så hjernedød god til at spille dart, så er der simpelthen ikke noget, du ikke kan nå. Altså, jeg tror, første gang, jeg stødte på ham, det var omkring et år siden, hvor han virkelig begyndte at kunne se de turneringer der i juniorturneringerne. Hvem fanden er det fra Skotland, der blev ved med at snitte 100 og vinde over alle de andre? Nu er jeg jo også selv en alder, hvor jeg har været ude at spille nogle gange, hvor vi har set nogle af de her spillere, og der vil jeg så sige, det kom jo heller ikke som en overraskelse for mig, da Luke Littler kom frem dengang, fordi man har jo set ham ude til juniorstævner. Men nu er jeg blevet lidt ældre, og er ikke lige juniordarten mere, så kan jeg jo ligesom kun se på Dart Connect, men store ting. Følger du med i ungdomsstart? Sådan nogenlunde? Ja, altså, jeg følger en lille smule med. Der har jo lige været det her JDC, som står for Junior Darts Corporation, som ligesom er det yngste forbund, der er. Og der fulgte jeg en lille smule med, da England de mødte Skotland i holdkamp. Og jeg vil sige, 7 af de 8 spillere, der deltager i den kamp, vil jeg mene kunne spille i elite-rækken, den højeste række i Danmark. Så højt er niveauet. Det er fuldstændig skørt. Ja. Det er helt skørt. Ja. Men hvad med pigerne? Siger Sarah Jamie? Ja, men det er sjovt, du hiver hende frem, fordi jeg havde faktisk ellers også tænkt mig, at jeg gerne lige vil snakke om hende, fordi hun vinder jo netop girls-finalen til WDF, og den kamp så jeg nemlig også. Og hold da op. 77, ikke? 77, og hun ligger over 80 i lang tid af kampen. Hun slår Rebecca Allen 3-0. 77-07 i snit, og hæftede mig egentlig meget ved både, hvor kold hun var, og jo også noget af det, vi snakker meget om i dag, men det her kast, hun har, det er virkelig simpelt og lige til. Og jeg tror virkelig, hun kan blive god. Ja. Bedre end hun allerede er, for hun er jo allerede virkelig dygtig. Har hun ikke også deltaget ved nogle af de danske turneringer? Det synes jeg har bemærket mig. Så meget har jeg ikke fulgt med, men, det synes jeg har gjort. Juniorerne tager jo meget rundt og spiller. Okay, jamen jeg synes ikke, vi skal tale mere om WDF. Jeg synes, vi kommer lidt rundt omkring, og vi har talt om vinderne, og en enkelt anden plads også, som er meget fortjent. 15 år gammel og styrer showet, ikke? Jo. Jeg har lige en joker, jeg lige smider ind for venstrefløjen af. Kom med den. Mitchell Lowry. Ja. Vinder han sit første tourcard, når han får muligheden? Ja eller nej? Det ved jeg ikke, fordi han kommer jo først lidt ind ret sent i år, ikke? Jeg vil sige noget, jamen det kommer jo så egentlig ikke til at ske, fordi hvornår har han fødselsdag? Det bliver vi jo næsten nødt til at vide. Fordi han skal jo først være 16. Så jeg tror først, det bliver 20. Han har fødselsdag den 4. november 2010, han så født, ikke? Nej, det gør han så ikke. Nej, det gør han. Han kan jo så vinde et turkort i 2027. Og det gør han også. Men jeg vil så sige, hvis han ikke vinder på Q-School, så vil det undre mig, hvis han ikke topper Development Tour-ranglisten, og derigennem bliver tildelt et turkort. Ja. Eller hvis han ikke vinder turkortet, får han jo adgang til den her Challenge Tour, som er den sekundære professionelle eller semiprofessionelle tur, men under PDC, hvor dem, der topper den rangliste, også både får et VM-spot og turkort. Så jeg tænker, han finder en vej derhen. Ja. Det er også lidt et ja. Jeg er lidt jeg er enig med vores ekspert. Så kan man ikke komme galt af sted. Nej. Jeg har jo faktisk lovet mig selv en ting, da jeg sad og forberedte mig til den her podcast, og vi skulle snakke om WDF, og vi skulle snakke om junior. Ja. Mitchell Lowry. Nu snakker vi om ham. Ja. Jeg vil skyde et navn i puljen nu, som vi kan gå tilbage og høre den her podcast om 5-årdrengen, når han bliver fuldstændig hjernedød, sindssygt god. Owen Bryceland. Okay. 11 år. Ham skal I skrive bag øret. Jeg så ham til det her JDC-holdkamp. De spiller den afgørende, hvor alle 4 spiller på én gang. Man starter for 701. Han laver 140 2 gange, og så har jeg været inde og kigge lidt op på ham bagefter. Altså, der er mange 90 plus snit. Taber blandt andet til Mitchell Lowry til British Open med 95 snit. 11 år. Er han den, det er absurd. Det er helt skørt. Er han den nye Mitchell Lowry? Det kan godt være. Hvis du spørger ham, så kan det være, han siger, at han er Owen Bryceland, ligesom Mitchell Lowry siger, han er Mitchell Lowry. Ja, lige netop. Ja, okay, Owen Bryceland. Han kan jeg også følge med i. Og han spiller JDC, eller hvad? Ja, han spiller JDC, og han spiller WDF også. Okay, og JDC, det er jo ungdom for PDC. Ja, det kan man sige. Det er dem, der ikke er 16. Ja, så lad os tale om dem, der er over 16 i PDC.
verdensmesterskaberne, vi sidder her, det er mandag 15. december, så vi skal lige gøre klar her, at når episoden her kommer ud, så er der altså en del kampe, der er spillet imellem vi optager til, at episoden kommer ud. Ja. Men der er også kampe, der er spillet. Dem skal vi lave. Ja, lad os starte med dem, der er spillet, og så lad os tale om dem, som kommer, og nogle forventninger, nogle spillere, nogle overraskelser, lidt af hvert. Hvad har du bemærket, Niklas? Har der været nogle overraskelser for dig indtil videre? Vi skriver 15. december. Jeg synes, det er rigtig svært at komme udenom den kamp, der blev spillet i går. Jeg kan ikke huske, hvornår på dagen det blev spillet, men Dimitri van den Berg. Ja, jeg ved godt, han har kæmpet med det mentalt i en længere periode. Og så man også godt kunne se det i hans spil, hvis man kigger nogle år tilbage, hvor hurtigt han kastede kontra, hvor meget tid han tager sig til at kaste nu. Jeg synes stadig, at han er en forholdsvis hurtig dartspiller, men det er tydeligt at se, at der er sket noget, og den præstation, han leverede i går, så kan man sige, ja, han misser, er det 16 eller 17 dobler, og han rammer kun én. Så kan man sige, havde det set anderledes ud, hvis han havde ramt nogle af dem? Ja, måske, men jeg synes alligevel, altså på et tidspunkt, det så godt nok svært ud. At det er meget bekymrende. På et tidspunkt siger de, at han står på 6% dobler. Jeg synes, det var næsten... Altså, jeg fik faktisk lidt sådan en følelse sådan, det er synd for ham. Altså, det er godt, han er god til at danse. Ja, og det gider han jo dårligt nok mere. Ja, det gør han. Og... Så du kampen med Valdemar? Det gjorde jeg, og jeg har det lidt på samme måde. Jeg synes, jeg har set altså den her tendens i lang tid for Dimitri van den Berg, så det overrasker mig ikke, at han taber til Darren Beveridge, der også skal lige hurtigt have et ord med på vejen, spiller faktisk en rigtig flot kamp, spiller 92, laver, jeg tror, 4 maxi, og tager de chancer, som Dimitri nu giver. Altså, det er en mand, hvor man næsten sidder og tænker, hvor lang tid vil han kunne holde det her ud? Altså, han går og griner lidt af det, men man kan jo tydeligvis se, at han ikke synes, det er sjovt. Han ser presset ud, det må jeg bare sige. Jeg synes, jeg vil næsten gå så langt og sige, at han blev kørt over. Ja, han vinder et læg, ikke? Tror jeg, i hele kampen. Ja, det tror jeg. Ja, det må han have gjort. Hvis han har ramt en dobbelt ud af 16 eller 17, det er jo kun et læg, ja. Ja, han vinder det. Det bekymrer mig, og det bliver lidt spændende at se, hvad der skal ske med ham, og hvornår vi kommer til at se ham igen. Altså, når han spiller, som man gør det, så det er næsten utroligt, han er med, ikke? Altså. Jo, altså han har jo en lillebror, der hedder Santi van den Berg, som også har optrådt på Modus Superserien, og han er rimelig ustabil, men det er jo næsten før man sidder og kigger på kampene, hvis de skulle spille mod hinanden før i tiden, så tror jeg, han ville vinde 0 ud af 10 Santi, og nu sidder jeg næsten med en følelse af, at han vil vinde 3, 4, 5 stykker ud af 10. Ja. Han har i hvert fald gjort det godt til WDF. Ja, det har han, samtidig med hans bror er gået ned i form, så gav ud med den ene van den Berg forlader, og den anden kommer ind. Det kunne være... Det kunne måske være sundt for Dimitri. Ja. At måske kæmpe lidt med sin bror, ikke? Jo, det kunne være. Jeg har en kamp, jeg gerne vil nævne. Ja. Og det er nok en af de dårligste kampe, jeg har set. Må jeg kæppe på, hvad fanden det er? Ja. Mervyn King mod Ian White. Ja, lige præcis. Det er jo eddermame også en fugl. Ian White og Mervyn King. Altså, og det værste er jo, at Ian White, han står jo bare til at vinde, ikke også? Han er foran 2-0 i sæt, ikke? Og så er han foran 2-0 i legs. Og så kunne hjælpe den, om Mervyn King ikke får lov til at vinde det sæt 3-2, så den står 2-1 lige pludselig. Nå, men så står den 2-0 igen til Ian White. Og så kunne hjælpe den, om man ikke igen vinder 3-2. Så den står 2-2 i sæt. Og så har han bare næsten spildt vores tid, for så taber han bare 3-0, du ved, uden at gøre noget som helst. Ian White vinder 3-2. Ja. Så I den? Jeg så den ikke. Jeg så den. Kampen var jo mere spændende, end den var god, for den er jo faktisk spændende. Ja. Indtil sidste sæt. Ja, men jeg synes, den der tendens med Ian White, jeg ved ikke, om det kun er mig, der kan se det, men det er som om, at det er aldrig helt sikkert. Altså, når Ian White mangler 32 i den kamp, jeg er ikke på et tidspunkt sidder med følelsen af, at han bare går op og lukker. Jeg tænker hver gang, det bliver problematisk for ham at lukke, og det gjorde det jo så også. Han blev ikke startet i starten, der misser Mervyn King bare også, men lige så snart Mervyn King begynder at ramme, så begyndte han jo også at få lægsene, for Ian White var ikke skarp. Stillede 81,13 i den kamp. Så. Nu ligger Ian White jo så også nummer 51 på PDC's Order of Merit lige nu. Og han møder Rob Cross i næste runde. Så det kunne godt være en spiller, vi kunne gå hen og se miste sit turkort inden for nærmeste fremtid, tror jeg. Han er også faldet i præstation. Ian White mister turkort. Jeg synes, der er en kamp, vi simpelthen bliver nødt til at nævne i går. Og Stephen Bunting mod Sebastian. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af hans efternavn. Sebastian Bielicki. Fuldstændig vanvittig kamp. Stephen Bunting kører jo med 200 i timen til at starte med, og smadrer Sebastian, og han får ikke ben til jorden.
Og lige pludselig, så skal der love for, der går 3. division start i Stephen Bunting. Hold da Javertus. Jeg ved ikke, hvad der skete for ham. Og lige pludselig, så står han jo, jeg tror ikke, for Sebastian egentlig, får han egentlig overhovedet, får han ikke en matchbeat? Eller er han lige ved? Den gik fra at være ikke spændende til at være højdramatisk. Ja. Og også første kamp med det her VM, at vi faktisk har en tiebreak. Det var... Ja, det var sindssygt. Altså, Det er ret vildt, at man kan, altså bare for, at man kan falde så meget. Er det den der pause, der gør det, eller hvad? Er det pausen derimellem fra sæt 2 til 3, der gør, at han mister et eller andet? det er virkelig svært at svare på, synes jeg. Altså, han lignede jo en, der var klar til at pakke sammen. Altså, det lignede jo, han ville ryge ud, fordi Bialiki var også iskold. Altså, de buede jo af ham og sådan noget. Ja. Selvom han Han er jo bare stoneface. Men han gør jo ikke. Altså, han er virkelig meget inde i sig selv lige når det. Det virker som om, man har det, der skal til for at spille der. Han spillede som om, at han havde Gervin Price's høretelefoner på. Altså, han hørte ingenting. Han spillede fuldstændig sit eget spil. Stephen Bunting, han snitter jo 119,4 i første sæt. Altså vinder 3-0 og 92 i, i andet sæt. Og så går han bare fuldstændig kold, hvor han spiller med 82 og 89 i henholdsvis 3. og 4. til at spille med 100 igen i 5. Og jeg synes jo selv, at de her pauser er en fed ting, for det gør netop, at momentum bliver brudt. Men vi ved jo også godt selv, fordi vi alle sammen selv spiller der til hverdag, at når momentum bliver brudt, det er kedeligt. Jeg kan i hvert fald ikke... Jeg tror, man på, om man er nede eller jo. Det er ja. Nogle gange er det nok meget godt. Det var nok positivt for Bialiki, at efter Bunting snitter 119, at han ikke kan blive ved med at få lov til at stå og kaste. Jeg tror også, jeg skriver det ind i vores gruppechat, men jeg ved ikke, om det er tiebreak, den står 3-2 til Bialiki fører 2-1, tror jeg, i afgørende sæt. Ja, det gør. Hvor at det fjerde leg, det er nu det lidt besværligt med, men det fjerde leg i det sidste sæt, der er jeg ret sikker på, at den går i 20 dart for Bunting, tror jeg, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og jeg tænker, det var en stor chance, Bialiki havde der, fordi Bunting starter de første 3 indgange med ikke at få en triple med, og så laver han 180 lige pludselig. Ja. Det er mellem 17 eller 7. Ja, så større chance for at vinde, tror jeg ikke, han kunne have bedt om. Nej. Når vi taler om den her kamp her, ikke? Jeg ved godt, at darten er totalt interessant, men jeg elsker hans søn. Jeg synes, han er så klar. Han er så sød. Han er nice. Altså, han ligner ham bare på en prik. Altså, han sidder der med den der blues der, Bunting blues, og de der store brædder til hans lille krop, ikke? Og spiller han dart egentlig? Ved I det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved, han træner meget med sin far jo. Ja, det gør han. Jeg ved, han spiller. Ja. Og jeg er ret sikker på, at han også er begyndt at spille de her JDC-turneringer, vi kommer ind på tidligere. Ja. Så, han går i hvert fald til den, når det er. Altså, han jubler, som om det er ham selv, der spiller, ikke? Ja. Han er fed, mand. Han er virkelig fed. Jeg har en kamp, og som jeg sagde i første afsnit af Kast mod Bull. Jeffrey de Graaf mod Paul Lind. Du var stensikker på, at vores svenske ven, han ville hive den? Nej, det var jeg ikke. Nej, men jeg mener mere, at jeg lød lidt overrasket, da du sagde Paul Lind. Ja. Jeg synes ikke, jeg sagde noget imod. Nej. Det vil jeg aldrig finde på. Jeg har altid ret, når der er nogle resultater. Men hold nu op, en legende. 71 år. Det er jo fuldstændig... Han vandt 3-1. men jeg synes jo, det er interessant, og jeg ved ikke, om det simpelthen er, fordi han er blevet gammel, og han bruger 1 minut på at kaste sine 3 pile. Ja. Det er helt enormt. Man kan bare se, hvordan han står bagved og bare sidder der, kom nu, mand, kom nu. Og man kan bare høre alle fansene bagved ham. Ja. De er bare med Paul Lind, og han står bare og venter, og Paul Lind, han fyrer den af, og han bliver bare mere og mere inde i sit hoved. Han er på forhånd bliver sådan en forhåndsfavorit, fordi at han har den alder, og han bare har den der legende-status, ikke? Ja, han er jo nærmest en legende allerede, ikke? Altså, han er i hvert fald et ikon. Ja. Det er han. Da han startede, repræsenterede han ikke USA dengang? Det gjorde han nemlig. Ja. Og man skal også huske, at en af årsagerne til, at Paul Lim han har opnået den her legende-status, det er jo netop, fordi han rent faktisk har lavet en nidarter ved VM før. Og, det var PDO, ikke? Jo, men det har folk ikke glemt, for hver gang han starter med en maxi et leg, så begynder folk at gå fuldstændig amok, og han misser jo faktisk dobbelt 12 imod Gary Anderson for mange år tilbage nu. Ja. Så han har altså det der legende-status. Var det ikke samme år? Det kan godt være, jeg husker forkert, ellers var det året efter. Men var det samme år, som Rob Cross vandt VM i 2018? Det må jeg faktisk sige, det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, det var det år, Gary vandt måske faktisk. Okay. Men det bliver jo spændende nu, fordi nu møder Paul Lim jo Lew Humphreys. Sidste gang, de gjorde det var i 2020. Det her vil jeg sige, det er jeg ikke sikker på. Men jeg tror, det var ved sådan, at Lew Humphreys fører 0-2 i sæt.
Og Paul Lim kommer tilbage og vinder kampen 3-2. Det er helt korrekt. Det er helt korrekt. Det bliver lidt spændende at se, altså, jeg sidder herovre som Luke Littler-fan og håber lidt på, at Paul Lim, han kan gøre det onde ved Luke Humphries. Men jeg må også bare sige, Luke Humphries er noget mere rutineret end Jeffrey de Graaf er, når det kommer til stage-rutine og det her med at stå på scenen, ikke? Så jeg tror, han bedre kan håndtere det her, de langsomme kast, lidt bedre end Jeffrey de Graaf, han kan. Men det bliver spændende. Nu hedder han jo Luke, og alle dem, der har Luke, de er gode. Og jeg tror, at det begynder at give mening nu, hvorfor det hedder Lucky Luke også. Altså, fordi at de er bare... jamen, de er bare gode. Altså. De er virkelig gode. Ja, det er de jo. Jeg så faktisk endnu en fun fact med Paul Lim. Jeg så faktisk, at da Paul Lim var med til VM første gang, der var Luke Littlers mor ikke født. Så det er jo en rimelig vild... altså, vild fortæller om, hvor gammel han er. Det er også helt vildt, jo. Det kunne faktisk være hans bedstefar. Egentlig ja. Ja. Det er faktisk sindssygt, du tænker på. Ja. Skal jo nævne, har vi 3 favoritter hver til, hvem der tager VM-titlen, og måske 3 overraskelser. Og overraskelser, det behøver ikke være, hvem der vinder. Det kan være negative overraskelser. Bare hvilken som helst overraskelser. Men lad os starte med en top 3, hvem der vinder VM. Og inden vi gør det, så vil jeg lige... Fordi der er en spiller, som jeg ikke bryder mig særlig meget om. Det er Michael van Gerwen. Og jeg synes, han klarer sig dårligere og dårligere og dårligere. Og jeg synes også, der er noget, der tyder på det, for der er ingen af os, der har nævnt ham endnu. True. Men det kan være, det kommer her. Skal jeg lidt ud af min top 3? Top 3. Niklas, go. Jamen, nu fik jeg jo lige nævnt Luke Littler før, og jeg må bare komme med det kedelige svar. Jeg tror, Luke Littler, han vinder, og det tror jeg, han gør over Luke Humphries. Min top 3, den hedder Luke Littler, så hedder den Luke Humphries, og så hedder den Jean Van Veen. Så Van Veen som 3'er? Ja, hvis han kan holde det niveau, han har vist de sidste mange måneder, så står han min 3. plads. Valdemar? Ja. Min top 3? Altså, ja, jeg vil sige, man kan jo ikke komme udenom om Luke Littler og Luke Humphries. Jeg synes til gengæld, at der er nogle ting i Humphries spil. Altså, nu starter han virkelig godt i den anden kamp, men jeg synes stadigvæk, der er nogle ting, der gør, jeg tror ikke, han vinder i år. Så jeg er gået med en Luke, blev besluttet mig for, det blev så Luke Littler. Så har jeg taget, ligesom Niklas, så har jeg taget Jean Van Veen. Og så har jeg gået med Wessel Niemann. Den er lidt i parentes, fordi at, vi har set, hvor nervøs han bliver, når kampene skal afgøres, men snitter 100 i den første kamp og smadrer Karel Sedlacek, der egentlig gør det fint. Så kan han holde næverne i ro, så kunne han også være en seriøs dark horse til det her VM. Han er også han er virkelig dygtig. Virkelig dygtig. Han spillede i går. Spillede i forgårs. Ja, mod Karel Sedlacek. Ja, og virkelig, virkelig god. Og som du sagde i sidste episode, at han har taget sin straf. Og han var ung og dum. Ja, det er sådan der. Og kunne ikke modstå fristelsen, og har lært af det. Din top 3, Martin? Min top 3 er... Ja, den er Luke Littler. Og så er det Gervin Price. Også er rigtig, rigtig stærk ud. Ja. Ja, det er det virkelig. Han er virkelig god for tiden. Og jeg er så meget i tvivl om Luke Humphries, fordi jeg har ham jo lidt på top 3'eren, men altså... Vi to har hver sin fortolkning af det hele, Niklas. Jeg vil gerne starte ud med den kategori, fordi jeg har jo Van Veen til at vinde VM som en overraskelse. Ja. men top 3'eren, så er det jo... Men kan man smide Van Veen ind som overraskelse på det her tidspunkt, efter han har vundet? Det synes jeg heller ikke. Han må da være en af favoritterne. Ja, det vil jeg også sige. Ja, men så tager jeg faktisk ham over for Humphries. Jeg tror ikke, han klarer den. Det er jo 2 mod 1 så her. Ja, det er fair nok. Jeg tror, det bliver... Jeg hører, at vi har en Luke Littler mod en Jean Van Veen i finalen. Det kan jeg godt høre. Jamen, kan det overhovedet gøre? Ja, det er jo så spørgsmålet. Det har jeg faktisk ikke lige styr på her ved bordet her. Okay, og så lad mig tage overraskelserne. Ja. Okay? Fordi nu blev jeg nødt til at sige Jean Van Veen som en mulig vinder. Så skal jeg jo lige finde en, som skal replace ham. Men i hvert fald de 2 overraskelser til at starte med, så tror jeg ikke, at Michael van Gerwen kommer i kvartfinalen. Han ryger ud inden da, og det bliver imod enten Josh Rock eller Bo Graves. Ja. Bo Graves og Josh Rock kan jo møde hinanden. Og jeg tror, at Bo Graves vinder sin første kamp, og jeg tror også, hun laver for første gang nogensinde, kommer videre 2 gange som kvinde i PDC. Og så er det Josh Rock-kampen. Så han ryger ud. Han når ikke kvartfinalen. Så har jeg en overraskelse til, hvem der kunne vinde det hele. Og det bliver ham, der kommer til at lave 9 darter. Okay. Dirk van Duivenbode. Han kommer ud med sine techno-vibes.
og fyrer den af og vinder det hele. Det er vildt nok, at du kaster ham ind for højre. Ja, Det må jeg sige. det kommer også an på, hvornår det kommer an på timingen på den nidaller der jo. Men han laver jo nidalleren, det sagde jeg jo også i sidste episode, og så vinder han det hele. Og så er der også en mand med erfaring. Det er James Wade. Han kan også godt vinde det hele. Men, James Wade. Ja, James Wade. Okay. Spændende. Ja, det er mine overraskelser. Nogle vilde overraskelser. Jeg ved ikke, om vi vil kategorisere dem som overraskelser nu, når Jan van Veen ikke var. Men er det ikke en overraskelse, at Michael van Gerwen ikke kommer til kvartfinalen? Jeg tror jo, han ryger ud af top 10 inden for... Det vil jeg sige, det vil det være en overraskelse. Ja, jeg tror heller ikke så meget på. Han skal ud, fordi han kan godt, men det er ikke meget. Ja, han skal ud, fordi at, han skal heller ikke være i top 10 inden for om et år. Niklas, vil du... Jeg har taget Connor Scott. Han har spillet en del modus inden for det sidste års tid, og har også gjort det godt. Har også været med på nogle Europature, hvis ikke jeg tager helt fejl. Men jeg synes, han er sådan nok mest den... Jeg vil kalde ham en stor overraskelse, hvis han kommer i videre i turneringen. Jeg synes, han har fidus til at være lidt bagud på den mentale front, når det bliver lidt for spændende. Nico Springer, mit andet bud, har været kanongod de sidste mange måneder, og har virkelig haft fidus i pilen. Og mit sidste kald, Charlie Manby, som vi lige har set vinde over Karaminsis. Fuldstændig vanvittig afslutning. Ja, det var lige nu. Lige nu. Vi har lige set afslutningen. Ja. Fuldstændig vanvittig afslutning. Der bliver brugt nogle... På flere måder. på mange måder, og desuden så tror jeg også, der kommer et forfærdeligt efterspil for Karaminsis med den opførsel. Man opfører sig ikke sådan. Til de lytter, som ikke har set kampen endnu, fordi den er jo sjovt nok også lige afsluttet. Nej, men det er kommet ud fredag. Så der er der allerede kommet 1000 reels om det. Så det bliver spændende at se, hvordan Karaminsis, hvordan han slipper for den her, fordi den opførsel, det bliver ikke, det er simpelthen bare, det dur simpelthen ikke. Han har i hvert fald valgt en forkert sportsgren. Han skal begynde til boksning, hvis det er, han tror, at et bord er en boksepude. Altså, det er jo helt... Vi har set spillere før, som kan slå i bordet eller et eller andet. Vi har også set, hvad var det nu, han hed? Ham, der slog mod skiven på et tidspunkt også. Ja. Det var Lloyd, han havde også. Lloyd, ja. Det er rigtigt, ja. Men den der form for aggressivitet, det dur simpelthen. Jeg kan godt forstå, at Fallon Sherrock ikke er sammen med ham mere, hvis det er sådan, han opfører sig. Ja. Men sidste bud på en overraskelse, Charlie Manby. Ja. Han vinder det hele, eller hvad? Nej, han vinder ikke det hele, men han kommer til at gøre det godt nok til, at vi kommer til at tænke på det. Okay, ja. Og så har vi vores hele egen ekspert, Valdemar Johansen, med sine 3 overraskelser. Ved du må gerne i dagens anledning komme med 6 overraskelser, fordi jeg ved, du har. Ja, jeg har virkelig meget... Du vil sige... Men jeg har også mange forskellige slags overraskelser. Altså, hvis jeg skal sige nogle spillere, som jeg forventer ikke kommer ret langt, så har vi en kamp i dag med Peter Wright og Noah van Leuven, som jeg forventer bliver meget tæt. Skulle Peter Wright overleve den her kamp, så møder han Arno Mærk, der gjorde rigtig god figur i første runde. Og min første forudsigelse er simpelthen, at Peter Wright han enten taber til Leuven, eller Arno Mærk, som jo på papiret vil være en okay stor overraskelse, tænker jeg. Ja. Og hvem var den sidste, siger du? Arno Mærk. Har han spillet? Han spillede, ham der spillede åbningskamp mod Kim Heibrich. Ja, det er rigtigt, ja. Og lukkede med... Jeg tror altså ikke, at Wright taber. Men her i dag, altså, men det er rigtigt. Der er rigtig mange, der siger det. Der er rigtig mange, der siger det. Du sagde det også sidst. Ja. Jeg tror det bare ikke. Så vil jeg sige, en spiller, der hedder, det udtales jo nok, Jesus Salat, eller Salat, eller... Argentineren. Han er nemlig fra... Nå, det kan du godt lide, han er fra Argentina, ikke? Selvfølgelig. Jeg nævnte ham sidst jo. Det er rigtigt. Jeg sagde det også sidst, det der med, at han kan spille mod en England, og den der historie bagved det der, han kommer til at... Altså, hans modspiller der, det bliver bordet for Manchester United. Jeg vil sige, det der var spændende ved ham, det er, at han har fået erfaringen fra Argentina, faktisk overraskende går videre til World Cup'en tidligere, hvor han spiller partners, og han var klart den stærkeste spiller der. Kigger man på statistikker, kan han sagtens spille mod Ryan Meikle. Vinder han mod Ryan Meikle, så møder han Johnny Tata bagefter. På papiret en kamp, der burde faktisk være nemmere end mod Ryan Meikle, så jeg tror godt, han kan vinde måske endda 2 kampe. Og hvis man kigger på det så på papiret igen, så vil det jo være overraskende. Jeg hopper med på den der også. Han bliver kommet på min nummer 4. Så vil jeg sige, hvis vi skal til nogen, der måske kunne komme rigtig langt, så vil jeg faktisk gå imod Martin her, der har jo sagt, Dirk van Duivenbode kunne gå hen og vinde. Hvis jeg skulle sige, at der kunne få et godt run, Andy Barnes havde en svær start på sin PDC, var uden tvivl dygtig i WDF, men hans qualifier til det her VM
i Netherlands and Belgium Qualifier. Han spiller med 97, 94, 96, 100 i snit i finalen, slår Jimmy Van Schie. Han kommer ind til den her turnering i brandgod form. Og Dirk taber første kamp til Players Championship Finals, snitter 89. Den her kamp, det kunne godt gå hen og blive rigtig tæt. I kan godt høre, hvorfor vi har valgt meget med os her, ikke? Og Han har styr på det. Den sidste ting, det vil så være en, der kan vinde. Nu er det en, der kan vinde det hele. Så tænker jeg faktisk, det kunne godt være Danny Norbert. Og grunden til, at jeg tror, det er, at han har spillet i lang tid. Det virker ikke, som om han bliver nervøs. Der er han simpelthen for meget rutine på en stor scene til. Og her for ikke så lang tid siden, der står han faktisk helt lige med Luke Littler i rigtig lang tid. Jeg kan faktisk ikke lige huske majoren, det var til. Den går helt op til 9-9, hvor han så begynder at kokse lidt i det, men stiller også 100 i den kamp. Så han kan virkelig udfordre de bedste. Så det vil være en dark horse til vinder også. Jeg kan lige smide ind, at Det mener jeg, at de er. i den kamp, du omtaler, Valdemar, der snitter han 100. Ja, 100 i snit i den lille kamp. Og hvad var det for en major, de spillede? Det var Grand Slam. Ja, han fører altså i den kamp rigtig langt hen ad vejen, og jeg tror, de står 9-9 også på et tidspunkt og sådan noget, så hvis du kan holde Littler fra at køre over i sådan en lang kamp. Han fører 8-6, Danny Norbert. Ja. Og så var det jo, at Luke Littler, han fik tændt for motoren. Men der er godt nok mange spændende kampe, hvor jeg også tænker overraskelser. Paulo Nebrida mod Scott Williams. Scott Williams, hvor har vi ham? Nebrida har jo før slået Rod Smith ud af VM. Men det bliver lidt spændende. Nu selv lige Scott Williams. Ham har vi jo lige set nogle klip af med noget dertitis-lignende symptomer. Så det bliver lidt spændende at se, om han er slået helt ud af den, eller om han har overlevet det. Altså, jeg så ham til Players Championship Finals. Der synes jeg, det så ud, som om han havde okay styr på det. Og det er vi så glade for. Men man kan sige noget med Scott Williams, han kaster jo super hurtigt. Og hvis der er noget, Nebrida gør, så er det at være sindssygt langsom. Og det har man jo set kan få rigtig mange spillere ud af den. Så for eksempel kampen med Paul Lind og Jeffrey de Graaf. Mange spændende bud. Mange spændende bud. Ja. Har du flere? Ja, altså der er en, som vi næsten bliver nødt til at komme ind over, og det er José de Sousa. Hver gang jeg hører hans navn. WW. Det er det eneste, jeg tænker på i mit hoved. Det er det jo. Ja. Fordi han lavede det nogle år siden. Jeg tror, at de Sousa, han tænker på noget andet, fordi vi snakker altså om en spiller, der har været med i Premier League, der lige pt. Ligger nummer 73 i verden. Det er helt vildt. Ja. Han står til lige nu at miste turkort. Mm. Han skal møde Ricardo Petrescu i sin første kamp. Og som er god. Og jeg kan jo høre på jer to, I forventer en Petrescu-sejr. Ja. Men der kan vi så lave en lille konkurrence. Det bliver så kast mod bull mod mig. Jeg går med de Sousa, så kan I få Petrescu i den kamp. Ja. Jeg tror faktisk, skal vi så ikke hellere sige, at den bliver så lige, at de kommer i en tiebreaker, og de skal kaste mod bull? Jo, det kunne også være en idé. Det kunne være en rigtig god idé. Okay. Flere overraskelser? Ikke på stående fod? Ikke på stående fod. Så lad os runde PDC af og gå videre til dansk dart, men inden vi runder af, der var 3,1 millioner seere til finalen. Jeg tror faktisk kun, det var i UK, ikke? Fordobling? Ja, ikke en fordobling. Altså pengepræmien præmien er en fordobling. Seertallet? Ja, jeg tror, der er flere. 15%? Ja, det er meget svært at svare på. Jeg siger 5, okay, bror Littler. Den der magnetdartskive var altså den anden mest solgte julegave sidste år, ikke? Hvad var det, siger du? Ja, Luke Littlers, den der magnetdartskive der. Nå, han blev nummer 2 sportsnavn i Storbritannien, og det største unge sportsnavn i Storbritannien. Bare på grund af ham, ikke? Så tror jeg, at den der 3,1 millioner seere i UK, der ryger op på 5,5 eller 6 millioner. Men vel at mærke kun, hvis Luke Littler er i finalen, jo. Det er klart. Det kan man sige. Men nu må du se, hvilket jo han jo er for ham. Vi har ham jo alle sammen, kan man sige, og vi tager jo selvfølgelig ikke fejl her. Det kunne vi aldrig finde på. Nej, I siger ikke noget forkert i kast mod bull. Vi slutter af med PDC. Vi går videre til dansk start, men inden da, så skal jeg have en kop kaffe. Ja. Vi tager en breaker. En tiebreaker. In this set, if he wants to level up the World Championship final, Michael van Gerwen isn't in any mood to give him a sniff. Yeah, the combination finishing in this game is going to be key. You can tell by the way they're scoring, there may be nothing in it. They may both be on nines. Michael may miss and Michael may hit. They're both on nines. They're both on a nine. This is insane. Come on now. Wow, the World Championship final. Michael van Gerwen is on a nine darter in the World final and just
Smith. One man misses, does the other man get? I've never seen the like. Come on, Spolly boy! Yes, double 12! That is the most amazing leg of arts you will ever see in your life! I can't speak! I can't speak! Absolutely. Og vi sidder endnu en gang i Dartklubben DK26's lokaler her i Hvidovre. Der er et rigtig varmt emne lige for tiden om noget holdtræk, om der skal være konsekvenser, ikke skal være konsekvenser. Hvordan det foregår, når der er holdtræk i DDU-regi. Og jeg vil gerne læse et stykke fra DDU-reglement, paragraf 5, afbud, udeblivelser og holdtræk, stykke 3, som er holdtræk. Hvis en klub trækker et hold fra en af turneringskategorierne, skal det altid være klubbens laveste rangerende hold i den enkelte turneringskategori. Med laveste rangerende hold forstås, at det er det hold, som er dårligst placeret i den pågældende turneringskategori. Der vil være et gebyr på 500 kroner for at trække et hold. Dette træder i kraft fra det tidspunkt, hvor turneringsprogrammet er endeligt og lagt på DDU's hjemmeside. Der kan af turneringsudvalget gives dispensation til at trække et højere rangerende hold. Ansøgningen om dispensationen skal være begrundet skriftligt og sendes til DDU's sekretariat. Ved holdtræk fratages holdet sine point, og alle ikke afviklede kampe bliver registreret med resultatet 16-0 eller 0-16, eller tilsvarende, afhængigt af turneringskategori til modstanderholdet. Resultater af allerede afviklede kampe står ved magt. Er holdet ikke klubbens laveste rangerende hold, kan ingen af klubbens øvrige hold i turneringskategorien rykke op ved turneringsafslutningen. Hvis et hold trækkes, og det ikke er klubbens lavest rangerende hold, kan spillerne, som sidst er benyttet på det trukne hold, benyttes frit på klubbens øvrige hold, når spillerne har siddet en kamp over, og så længe de øvrige regler om benyttelse af spillere overholdes. Ja, det er nemlig interessant, for som jeg har forstået det, og det er vigtigt at sige, det er altså kun via omveje, så skyldes beslutningen, at Odsherred har mistet 75% af deres spillere fra førsteholdet. Og det har tilsyneladende været nok til at få en dispensation. Men det rejser nogle spørgsmål. Hvordan er reglerne egentlig, når man skal trække et hold? Hvornår er grundlaget stærkt nok til at få dispensation? Ifølge reglementet er konsekvensen klar. Hvis man trækker et højere rangerende hold, kan ingen af klubbens øvrige hold i samme kategori rykke op i den sæson. Men der står ikke, at man skal rykke ned, hvis man allerede er rykket op. Og det er præcis derfor, tror jeg, at Odsherreds andet hold, som sluttede på andenpladsen i 3. division syd og rykkede op i den netop afsluttede sæson, stadig får lov til at spille i 2. division næste sæson. Fordi at trækket af førsteholdet kom efter oprykningen. Så min konklusion, Odsherred får dispensation til at trække deres første hold, betaler en bøde på 500 kroner, og deres andet hold beholder deres plads i 2. division. Bortset fra, at det så nu er klubbens nye første hold. Har jeg forstået reglementet forkert, eller er det ikke rigtigt? Altså, er det ikke sådan, det skal forstås, eller hvad? Jeg kan ikke se, at du skulle have været taget fejl af det, du har der er blevet fundet frem til. Altså, jeg synes i hvert fald, man kan forsvare DDU i det her tilfælde. Problemet er, at der er nogen, der har set sig lidt skævt på det, fordi at der var en episode før med en klub i København, som ikke fik lov til at trække sit hold. Ja. Jeg vil ikke komme ind på, hvad der skete i det tilfælde, men hvis der er en fejl der, er det så ikke kun godt, hvis det er, at DDU kan se, at de har lavet en fejl, og de så lærer af sine fejl, og så har taget det til eftertrækning, og så tager den rigtige beslutning den her gang. De bør da ikke tage den forkerte beslutning 2 gange, vel? Fordi man har gjort det før. Eller hvad? Nej, altså man kan sige, desværre med det er jo nogle gange, at hvis de ikke selv mener, at det ligesom er en fejl, så vil de jo nok bare gøre det samme. Så det er jo nok der, den ligger, som du egentlig siger. Ja. Jeg synes, det bliver lidt interessant at se, hvordan det kommer til at forløbe fremadrettet, om der er nogen, der vil se sig sådan lidt sure på selve på Odsherred, som jo er i det her tilfælde er sorte pære. Altså, for at være helt ærligt, så er det jo kun godt, at de ikke spiller deroppe, hvis det er, at de mister 75% af deres spillere. Så det er jo ikke sjovt for nogen. 100% enig i det. Det er jo ikke sjovt for nogen. Men jeg siger jo heller ikke, at det er rigtigt fortolket, det her. Nej. Det er bare, hvad jeg tror. At det, sådan som jeg ville fortolke det, så kunne det godt tyde på, at det ud fra det, at beslutningen er taget, hvis DDU tænker på den måde i hvert fald. Ja. Men jeg synes også, det er underligt, at de ikke kommer med en klar udmelding. Jeg har i hvert fald ikke set det. Jeg har heller ikke kunnet finde nogen klar udmelding. Nej. Spørgsmålet er også, om den overhovedet kommer.
Nej, men det gør den, efter de har hørt det her. Ej, men jeg er enig med dig, Martin. Altså, hvis at det er, at der er mistet spillere, der gør, at man ikke kan være så competitive med i den række, man har rykket op i, så er det jo for alles bedste, at de ikke ligger og kører rundt med et hold, som ikke har niveau. Det er der ikke nogen, der får noget ud af. Nej. Og deres andet hold var jo rykket op, så det er jo ikke fordi, at de bare bliver i divisionen. Det er jo et andet hold, der er rykket op i den division allerede i forvejen jo. Ja. Jeg synes, det er okay. Og jeg synes, at hvis det er, at den anden beslutning dengang var en fejl, jamen, hvis de kan se det, og de så har tænkt på det den her gang, og de har ændret deres valg ud fra sådan nogle ting, plus den nuværende situation, så er det i orden. Altså, ja. Okay, jamen det var jo klar enighed om det jo. Så synes jeg da bare, at vi skal gå videre. Fordi sidste uge, for 2 uger siden, Ja, det er jo 2 uger siden, Martin. der talte vi om første division. Jeg synes også, vi skal også lige ind omkring eliten den her gang. Det synes jeg ikke, vi talte nok om sidst. Men første division, der talte vi om nogle klubber, og vi havde ikke særlig godt kendskab til jyske klubber. Vi går lidt i dybden, må man sige. Det må man sige. Vi er draget vestpå. To the west side. Ja. Ja, og vi ringede, vi skulle lige ringe 0045 for at ringe ud til Vigtig detalje. fastlandet. Og så ringede vi simpelthen til Skækær og fik fat på René Tranberg. Som jo er formand fra den dartklub, vi ikke kendte. IF Centrum Dart. Yes. Har du jo... I ikke kendte, fordi jeg havde faktisk fat i Martin og sagde, hvad fanden kender I ikke René? Jeg kender René, altså har set ham til stævner og har også spillet med ham en enkelt gang i dobbelt sammen med min makker Robin. Ja. Så kender godt René. Spiller rigtig god dart, altså det må man sige. Altså, navnet kendte jeg jo egentlig godt, men jeg er bare så dårlig til at huske, hvem er hvem. Altså, så du ved sådan, jeg tror også, jeg sagde det, altså navnet, jeg har set det før, men jeg aner bare ikke, hvorfra. Men jeg synes også, det er fedt, at Valdemar han lige kommer ind og lige, manifesterer sin titel her i Kast mod Bull. Ja, men det er jo det. Det er der, hvor han er jo. Han kender alt. Sige. Han ved alt. Den mand. Men vi har haft en snak med René. Jeg synes, at andre også skal vide. Der er nok andre, der sidder i samme situation som os, som ikke kender alle klubber, og derfor så benyttede vi os af lejligheden og ringede til selveste René. Hej René, kan du høre mig? Ja, det kan jeg. Ja, jamen så skal vi gå i gang. Jamen, det synes jeg, så lad os da bare fyre den af. René, du er med nord for Silkeborg her online. Hvad hedder det? Det kan jeg. Ja, KK'eren, lige nøjagtigt. Og du sidder i IF Centrum Darts lokaler, ikke sandt? Ja, det gør jeg. Og I startede dartklubben i 2021. Hvordan finder man på at starte en ny dartklub? Jamen, det kom lidt af klubhuset her i Skæg her. Der havde vi en pizza-aften, /dart, hvor vi så havde så hygget af. Og da den så var overstået, så blev vi enige om vi ikke skulle starte en dartklub for at prøve det. Og det var egentlig sådan, det startede i tidernes løb. Ved en tilfældig pizza-aften? Med lidt dart. Ja. Og havde du ikke spillet dart før? Nej, jeg har spillet et lille halvt års tid med min svoger i stedet for at lave en madklub. Så lavede vi en dart-aften en gang hver 14. dag på mit værksted, og det var sådan egentlig det startede. Det er da sjovt. Og så ligger I oppe i Varbare? Jeg siger, det er meget imponerende, at du har kunne levere sådan nogle fine tal, når man tænker på, at du ikke har spillet i særlig mange år. Det plejer jo rent faktisk at være sådan, at når man dyrker en sport og spiller på sådan et niveau, som du gør, René, så er det jo også fordi, man har præsteret noget i noget andet før. Og så ved jeg ikke, har du det? Nej, det vil jeg ikke sige. I mine unge dage spillede jeg fodbold på det stoppede rimelig hurtigt. Okay. Og Hvad var ambitionerne, da du startede klubben? jamen, det var jo at se, hvor langt vi kunne komme frem med klubben på hurtigst. Vi fik jo hurtigt lidt til andre gode spillere. Og så fandt vi jo hurtigt ud af, at vi rimelig hurtigt kom op i rækkerne. Ja. Fik I divisionsspillere andre steder fra, eller hvordan? Ja, der kom 3 divisionsspillere udefra rimelig hurtigt, og så satte vi jo målen efter, at vi skulle op igennem de første 3 rækker rimelig hurtigt.
Ja, okay. Og hvad er medlemstallet i dag i forhold til, da I startede klubben? I dag ligger vi på 31, og der har vi sådan set lagt fra starten. Vi ligger imellem 28 og 35 medlemmer fra år til år. Det svinger lidt. Ja. Men det, Okay. så vil jeg sige, 35, det er sådan lige, hvad vi kan tage. Ja, det er flot, at I er kommet så højt op allerede. Altså, det Det er meget imponerende. det skulle jo egentlig have været landets bedste række, ikke? Det er jo så blevet til landets anden bedste række nu, efter elitedivisionen er kommet på ekstra. Men I ville jo have rykket op i den bedste række, uanset hvad, ikke? Hvis det var. Vil vi. Og det var det, vi også håbet på. Men det er nok godt nok, at vi lige tager en sæson mere i den anden bedste række. Og får Der er trods alt 4 klubber nu tilbage, som var i første division sidste år, ikke? Og så får I lov til at møde nogle hold fra Sjælland også jo. Så man kommer alligevel lidt rundt i landet. Det tager vi med. Ja. Så må I jo vinde divisionen, og så kan I komme op og banke dem i eliten jo. Ja. Hvad siger du? Ja, det er da vores ambition at gøre det, Ja. men holder. Ja. Ja, men man må altid sigte højt. Nej. Hvad hedder det? Jeg har lige... Jeg tjekker lidt op på det i dag. Og IF Centrum, der er jo også fodboldhold og volleyball. Ja, det er der. Men de var med det samme klar på, at de skulle lave en dartklub også? Ja, det var de. Det var de. Der var, at vi blev enige om, at vi ville stifte en dartklub, så der var stor op. Fedt. Ja, men det er meget fedt, fordi at der var jo hverken Niklas eller jeg vidste, hvem IF Centrum Dart er. Og det er rart at kunne høre lidt om jer nu. Altså, fordi jeg også på Sjælland, i hvert fald for mit vedkommende, er lidt uvidende om klubberne i Jylland. Og det er nok fordi, at jeg ikke selv har kørt imellem og spillet kampe imod de jyske klubber, ikke? Men det kommer jo senere i jeres podcast. Der kommer vi til at lære mere om det. Ja, men det er rigtigt. Det gør vi da. Det gør det. Det gør vi helt sikkert. Og I er så den første klub? Ja, det er vi glade ved. Ja, vi er også meget taknemmelige for, at du har lyst til at bruge din tid sammen med os. Og ikke mindst vores lyttere. Det er en sand fornøjelse. Vi er glade ved. Ja, dejligt. Niklas? Vil du ikke spørge om det sidste og fedeste og mest afgørende spørgsmål? Jo, selvfølgelig vil jeg det. René, nu skal du høre, altså, vi har jo, det bliver jo en spændende sæson fra næste sæson af, hedder det jo. Men dit bud på en top 3 i første division, og du må godt kaste med fløde og sige jer selv. Det må du gerne, men hvis du skal være realistisk, hvordan ser en top 3 ud for første division i 2026? Ja, den er godt nok svær. Det bliver meget tæt, men jeg selvfølgelig selv på førstepladsen. Håber. Men jeg vil sige, at Holbæk, det er et stærkt hold, hvad jeg kan se. Og så tror jeg, kommer til at ligge i top 3 sammen med os. Og så Åben Rå, de har en masse fantastiske spillere. De kan egentlig stille en 3 rigtig gode hold. Ja, det har jeg også godt lagt nej til. Puha. Ja. Men der er jo også Glostrup, og der er også jeg i DK26, og det bliver tæt næste år. Det kan blive top eller bund for mange hold, så det bliver spændende. Ja, så nummer 1 IF Centrum Dart. Og nummer 2. Ja, og nummer 2 Holbæk, og nummer 3 Åben Rå, eller hvordan? Nøjagtigt. Ja. Fedt. Okay. Det lyder da som et gæt, som nogle andre også kunne gætte på i hvert fald. Det er vigtigt lige at pointere, at jeg jo også fremhævede i vores sidste podcast, netop Holbæk Dartklub som en bejler til toppen. Ja, jeg hoppede lidt med på den til sidst, synes jeg. Ja. Ja, de er også stærke. Men jeg var også inde og tjekke op på Åben Rå. Hold da op. Ja, de har gode spillere, det har de. Ja. De har til at vinde. Nu Nikolaj og Ole, de stopper, så de er jo lidt svækket næste år. Hvem? Nikolaj og Ole Jørgensen, de stopper jo. Ja, det fandt vi også ud af faktisk kun 5 minutter efter, at vi havde optaget vores afsnit. Første afsnit, ja.
Ej, vi havde hørt lidt om det, men vi vidste ikke noget med sikkerhed, og så vi ville faktisk ikke komme ud med noget som helst og sige noget. Og derfor siger jeg også, hvis de har de alle 4 mand, ikke også? For så ville de også have været stærke. Men ja, det er rigtigt, hvad du siger. Så de er måske lidt svækket. Det er i hvert fald 2 stærke dartspillere, de mister. Ja, det Ja, er. det må man sige. René, har du nogle individuelle ambitioner for næste sæson? Det er faktisk, der mangler at hæve mit bundniveau, så det er planen næste år, at tage ud og spille lidt mere. Det bliver lidt PDC Nordic og måske lidt VDF i ny og næ, så det er planen. Bare kom, Niklas. Har du sådan været overordnet tilfreds, hvis vi skal kigge på DDU-delen i anden sæson? Nej, det har jeg ikke. Jeg ved, jeg kan meget bedre, men det er, det er tit, når der bliver sagt god kamp, så falder det. Det tror jeg ikke, at du er den eneste, der vil argumentere imod. Det kan være, at vi skal se, om vi kan få indført, at man ikke skal sige god kamp længere, men finde på noget andet. Man skal bare sige, vi dropper det der, man har udlæg, og så må alle sige, hver gang de starter en kamp, kast mod Bull. Ja, lige nøjagtigt. God idé, Martin. Ja, og så finder man ud af det der, og så er der ikke noget god kamp. Nej, lige nøjagtigt. Ja. Men René, jeg synes, det er lidt interessant, at du ikke er helt tilfreds. Altså, man er jo ikke helt tilfreds, medmindre man er verdens bedste, og kan kalde sig selv for Luke Littler. Men jeg har siddet og kigget lidt på nogle tal, og jeg kan se, at du fra sidste sæson af, eller den nuværende afsluttende sæson, har en sejrsprocent på 63,24, hvilket jo egentlig er et meget fint tal, når man tænker på, hvor stærke spillere der altså har været med i den række sidste sæson. Men det er også fint nok. Jeg synes bare ikke, darten har været god nok. Nej. Ja. Og for mange lukker. Ja, okay. Ja. Men det laver vi om, og vi møder jer. Ja, det er lige den kamp behøves ikke. Ellers det må du gerne. men René, jeg synes, vi skal sige tak for hjælpen, og så vi kommer til at ses til nogle turneringer i Nordic Baltic. Jeg tager også afsted til nogle steder, og har allerede booket hotel i Riga, så det bliver fedt. Der ses vi i hvert fald. Det er jo godt, Martin, der er spiller rundt, ikke også? Jo, der er spillerunde den weekend. Men heldigvis så er det den eneste runde, som falder sammen med spillerunden. Så lad os håbe, at vi skal møde hinanden. Så vi kan rykke kampen. Så. Ja, det er fint. Jamen, Niklas, har du yderligere spørgsmål? Nej, det har jeg ikke. Jeg vil bare sige tusind tak, René, fordi du havde tid og lyst til at deltage i Kast mod Bull sammen med Martin og jeg. Det er en sand fornøjelse, at vi kan få lidt ord på jer fra Jylland af. Ja, tusind tak. Det følger jeg i podcasten. Dejligt. Det er godt at høre. Tusind tak skal du have, René. Tak. Tak for det. God aften, og held og lykke. Og god jul, når du kommer over til. Ja, god jul derovre. Ja. Hej. Hej. Super fed samtale. Meget, meget behagelig mand. Lyder til at være en god formand, som IF Centrum Dart har. Men Holbæk. Er Holbæk Dart favoritter i første division, Valde? Fordi jeg synes, at alle nævner Holbæk. De er i hvert fald en genganger. Altså, ja, jeg vil sige, Holbæk har jo et super godt hold. Det kunne godt være et godt bud på en favorit. Den kan jeg godt hoppe med på, ja. Ja, altså René, han nævner Holbæk i sin. Ja. Niklas nævnte Holbæk i sin. Jeg nævnte Holbæk, da jeg kom i tanke om det. Og jeg vil rigtig gerne nævne Holbæk nu, når det er, at det er bekræftet, at Ole og Søn, de stopper i Ringsted, ikke? Jo. Så vil jeg nok sige, at altså for jeg synes, at det er Holbæk og Åben Rå, der faktisk har favoritrollen her, og presset ligger på dem. Vi er jo også nødt til lige at passe på med at lægge for meget pres på Holbæk Dartklub, fordi at det er spørgsmålet, om de kan håndtere alt den ros, de får. Det kan de. Vi taber jo til dem 9-7 til Sjællandsmesterskaberne, så jeg skal også passe på med at snakke dem alt for meget op. Der må være en revanche til gode her i det nye år.
Ej, det er som sagt, det er jo, alle er vanvittigt stærke i den division. I hvert fald stærke, og alle kan vinde imod hinanden. Men indtil videre, så lyder det som om, at der er folk, der tror ret meget på Holbæk. Ja. Og, De har også et godt hold. ja, og Åben Rå. Bred trup, ikke? Det må man sige. Men Niels Jørgen, for eksempel. Ja, Åben Rå har virkelig mange spillere, der er virkelig gode. Det er næsten, når man er til stævn, det er lige meget, hvem man møder for Åben Rå, så får man seriøs modstand, selvom man ikke engang kender dem. Ja. Jeg vil gerne ændre min top 3 Ja. i første division, og jeg siger DK26 som klar i det. Og så siger jeg Åben Rå, og så Holbæk som 3. Vil du gerne komme med bud også, Valdemar? Eller vil du ændre dit? Nej, jeg står fast. Jamen, jeg synes nemlig, det er en rigtig god en lige at få vores nye ekspert ind, lige at høre, hvad hans top 3 er. Ja. Altså, så må jeg sige, Jesper Neumann, han tager 90% af kampene i denne sæson, og så går vi med en DK26 på 1, og stærk præcision af altså andre selvfølgelig. Han er altså, hvis man skal fremhæve en spiller i første division i år, så vil jeg altså sige, at han er top 3 af de bedste spillere, som er i divisionen. Det er han, hvis ikke top 1. Eller nej, det ved jeg ikke, men top 3 i hvert fald. Altså, han er virkelig dygtig. Det er helt vildt. Jeg er imponeret hver gang. Jeg spiller sammen med ham. Jeg er imponeret hver gang, hvor god han er. Det er i hvert fald en spiller, der kan vinde over alle i Danmark, hvis han har dagen. Ja. Men så jeg vil sige, så kan vi gå med lidt bias her også. Så siger vi DK26 som 1, Åben Rå 2, og så smider jeg Holbæk ind på 3'eren. Men det er virkelig en tæt række, og det er også sværere at forudse med den start, synes jeg, fordi at altså, det er ikke mere, der gør det end dagen. Altså, jeg tænker, alle kan stort set slå alle i den der række. Ja. Så, Og det har også meget betydning på, hvordan rammer du dagen. Og hvordan rammer de dagen, ikke? Jo. Skal vi... Jeg synes lige, vi skal ind over eliten også. Slangerup vandt jo første division sidste år. Ja. Og er jo selvfølgelig med i eliten i år, sammen med 7 andre hold. Kan vi få en top 3 for dig, Niklas? Og måske... hvor mange rykker ned? Det ved vi ikke, vel? 2? Må det være? De 8 hold med, ikke? Ja, hvis vi siger 2 rykker ned, så skal vi også have, hvem der rykker ned. Niklas? Ja, jeg vil gå så langt og sige, jeg synes, at vi kan komme ud om det. Nu nævnte du det selv før, Slangerup Dartklub. Vanvittigt hold, de har fået samlet sammen, og hvilken præstation i sidste sæson. Spørgsmålet er jo så, om de kan fortsætte stimen. Jeg må nok undgå de farvede briller, som jeg tror andre. Jeg vil nok sige Slangerup som en vinder. Og jeg er lidt i tvivl om, jeg skal vælge DK26 eller Åben Rå, men så tager jeg de farvede briller på og siger DK26 som 2'er og Åben Rå som 3'er. Ja. Det må være mit bud. Malte? Ja, jeg bliver nødt til at stille et hurtigt spørgsmål, før jeg kommer med min forudsigelse. Har der været noget i forhold til Slangerup? Har de mistet noget, eller hvad? Ikke så vidt jeg ved. Vi må tage udgangspunkt i det, vi ved. Altså, hvis vi tager udgangspunkt i, at Slangerup de stiller med samme mandskab næste år, og muligvis har Benjamin med i nogle flere kampe, så er de jo bestemt et virkelig godt bud. Så dem tager som vinder. Hvor mange gange er der Q-School og sådan ting? Fordi han skal jo muligvis ud og vinde sig et nyt turkart, ikke? Det er rigtigt. Altså, det vil gerne gøre med PTC Nordic Match. Ja, altså Q-School, den er jo her i starten af det nye år, og Benjamin han kommer til at starte det, der hedder Final Stage. Q-School starter med, at alle kan deltage. Dem, der kvalificerer sig til næste runde, de spiller sig om det her turkort, hvor han er med der. Og der er en EU Q-School, og så er der en UK Q-School, hvor han så skal deltage på EU Q-School. Det må man så forvente, at eliten har taget højde for, fordi der bliver jo kun spillet 4 runder. Det må man ikke sige. Ja. Det må man sige. Fordi hvis de laver jo eliterækken for, at spillerne skal kunne komme til internationale turneringer. Så ja, det kommer nok ikke til at påvirke på nogen måde. Der. Jeg har også svært ved at forestille mig, at nu er jeg ikke sikker, jeg har ikke snakket med ham, men må ikke også, at spiller som Ivan Springborg, han spiller så ikke i Slangerup mere, men han skal vel nok også på Q-School, og jeg tænker der måske også Andreas Toft Jørgensen, Hylgaard Hus, så der er jo mange af de her spillere, der nok skal på Q-School. Ja. Men Slangerup som etter, så tager jeg faktisk, og det er faktisk uden så meget bias, jeg tror helt sikkert, at vores hold i DK26 kan blive 2'er. Jeg synes virkelig, det er stærkt. Vi ser også lige Reuter vinder den start Superliga. Kæmpe gode til det. Og tillykke, Martin. Og Michael Hansen spiller godt i modus. Brian Lykken kender vi jo alle sammen. Vi ved alle sammen også, hvor god 17 han kan være. Så 2'er til dem. Og så tror jeg på Aros som 3'er måske. Det er heller ikke nogen det er så også nogle stærke kandidater. Ja. Men Aros har et virkelig godt hold. Faktisk. Til gengæld så, jeg har ikke engang Slangerup i top 3. Men det er jo også spændende, og vi må jo se, hvad der sker. Nej, det har jeg nok. Men jeg tror ikke, jeg tror Åben Rå vinder rækken. Ja.
Og så tror jeg også, at DK26 bliver 2'er. Netop fordi, på grund af de stærke spillere. Ja. Apropos, I nævnte Martin Reuter før, så kommer vi forhåbentlig til at have en snak med ham i en senere episode angående noget paradart. Fordi der er han ret god viden, ikke også? Der er en god knowledge. Ja, det må man sige, landstræner. Åben Rå 1'er, DK26 2'er, og så tror jeg, at Slango bliver 3'er. Så de sneser lige med i top 3? Ja, de klarer lige top 3. Men jeg tror ikke, de vinder. Så det bliver spændende at se, hvem der får radio. Hvem rykker ned? Det er da et godt spørgsmål. Hvem rykker ned? Jeg tror, må vi være så fræk og et skud for hoften. Jeg siger sgu Potten. Ja, jeg tror også Potten og... Nej, det er nederen at sige, hvem der rykker ned. Det er altid ikke. Det er ikke sjovt at være busemand, men hvis vi er kommet med 3, men vi kommer med en sådan vinder. Er det at spille i den bedste række. Ja. Ikke også? Det er lige meget om det er fodbold eller hvad det er. Det her, det er dart, og det er på højeste niveau i Danmark. Og dem, der rykker ud, ikke også? Det er Royal, og det er Potten. Og så må de jo bare modbevise. Ja, den kan jeg godt hoppe med på. Især det, jeg nok tænker mest, det er nok sandsynligt, at Royal de ikke overlever, tror jeg. Ja. Jeg hopper med på Martins forudsigelse der. Så vil jeg sige, vi slutter af her. Jeg vil gerne sige først og fremmest tak til dig, Valdemar, at du vil være med. Kæmpe fornøjelse. Jeg håber, du vil være med igen en anden gang. Du må gerne være fast inventar en gang, altså som en gæst. Altså, meget gerne. Eller hvis vi må ringe til dig, vil det også være fedt. Selvfølgelig. Så slutter vi af her, inden vi slutter af. Så har vi jo også en episode, der kommer ud om 2 uger. Episode 3. Og der har vi altså allerede et interview med en dansk dartspiller, som har lavet nogle vanvittige præstationer ind på den internationale scene på Lakeside. Og som godt kan give Dimitri van der Berg kamp til stregen, når det gælder dans. Det må man sige. Lyt med næste gang. Jeg vil gerne sige tak for mig. Tusind tak, fordi I gad at lytte, og tak til Valdemar. Tak til Valdemar. Tak fordi jeg måtte være med, drenge. Selvfølgelig. Tak fordi I lytter til Kast mod Bull. Glædelig jul og godt nytår.